I denne øvelse skal I vise, at I har forståelse for de pædagogiske læreplaner. De pædagogiske læreplaner, det handler om personlig udvikling. Det handler om sociale kompetencer. Det handler om sprog. Det handler om krop og bevægelse. Det handler om natur. Og det handler om kultur. De her 6 pinde, de er skrevet i kortform. På det efterfølgende billede, der skal I vise, at I har forståelse for de pædagogiske læreplaner ved at anvende så mange som muligt af de pædagogiske læreplaner på det efterfølgende billede, som I får vist nu. Den personlige udvikling handler om, hvordan man bredt set udvikler sig, om ens selvværd og selvtillid er tilfredsstillende. Ved de sociale kompetencer handler det meget om, hvordan barnet er i samspil med andre børn. Kan det begå sig, eller har det nogle udfordringer i forhold til at være sammen med andre børn? Hvordan er sproget? Hvordan udtrykker barnet sig? Udtrykker barnet sig på rette måde i forhold til det, barnet gerne vil? Krop og bevægelse. Har barnet grovmotorikken og finmotorikken i orden, eller er der udfordringer på det her område, eller på de her områder? Naturen. Har barnet en forståelse af naturen? Har den en forståelse af årstiderne? Har den en forståelse af, hvad en skov, hvad en strand osv. det er for noget? Har barnet en forståelse af kulturen? Ved barnet, at den selv er en del af en bestemt kultur? Det er meget overordnet, hvad de her 6 pædagogiske læreplaner handler om. På det efterfølgende billede skal I selv overveje de her læreplaner. Her ser I billedet, I skal arbejde med. Og så skal I overveje, om det handler om personlig udvikling, i så fald hvorfor. Handler det om sociale kompetencer, i så fald hvorfor. Handler det om sprog, krop og bevægelse, natur, kultur. Det er flere af de pædagogiske læreplaner her, som gør sig gældende på det her billede. I skal bare finde frem til, hvilke det drejer sig om, og husk at argumentere, hvorfor det netop er de pædagogiske læreplaner, I mener passer på billedet. Noter jeres overvejelser, som vi drøfter på klassen i morgen tidlig i fælles kompetencemål. Vi ses. Hilsen Claus.